Jeg er taget til Kongens Have i København, hvor der er en masse mennesker, der ligger og slapper af. Og jeg vil høre lidt om, hvad folk har egentlig at sige til den spændende afslutning i gruppe G, hvor at Tyskland møder USA. Vi står her med Martin, og Martin skal se kampen i morgen mellem Tyskland og USA. Og Martin, hvordan tror du, den kamp kommer til at gå? Den vinder Tyskland. Jeg tror, de vinder 3-1. 3-1? Ja, det gør jeg. Hvordan kan det være, du er så sikker på det? Det er, fordi de spiller noget bedre offensiv fodbold. Bedre offensiv fodbold? Det gør de. Jamen, de har mere struktur på banen end USA, de har. Okay. Og hvad med hele VM? Hvem tror du, der tager den? Det gør Tyskland. Tyskland også? Ja, det gør de. Super. Jamen, tusind tak for det. Ja, selv tak. Jeg står her med Philip, som har set en del VM. Og han skal også se kampen mellem Tyskland og USA. Og Philip, hvordan tror du, den kommer til at spænde ud? Jeg tror helt sikkert, at Tyskland vinder, fordi efter at de spillede uafgjort i deres anden kamp, så skal de vinde. Og de har noget bevis overfor, at de ikke spillede godt i anden kamp, så jeg tror helt sikkert, at Tyskland vinder. Det lyder godt. Og hvad siger du til slutresultatet i VM? Jamen altså, jeg håber meget på, at Holland vinder. Mest af alt Van Persie spiller i Manchester United, som jeg holder med. Så dem har jeg et godt øje til, men jeg tror, Tyskland har et fantastisk hold, og de har også, de kan bringe meget fra bænken, hvilket vil føre dem langt i længere tid. Jamen det lyder super godt, så må vi håbe på det. Ja. Tak for det. Jeg står her med Marco, som skal se kampen i morgen mellem Tyskland og USA. Og Marco, hvem tror du, der vinder den kamp? Jeg tror, Tyskland vinder. Og hvordan kan det være? Fordi de har et bedre hold. Et bedre hold? Ja. Er det nogle af spillerne, der er bedre, eller er det hele holdet i en helhed? Helt holdet. Hvem tror du, der vinder VM? Uruguay. Sådan. Det satser vi på. Folket her i Kongens Have, de peger altså på, at det er Tyskland, der løber med sejren i morgen USA. Vi må hellere følge med. Det bliver spændende.